der er noget, jeg godt lige vil vise, som har noget at gøre med 2. verdenskrig. Aarhus Teater blev ramt af noget bombardement i 45, og det var på hele første salen i forhuset, det gik ud over. Det vi i dag kalder buegangen, det hedder egentlig en promenade for hjemme, vi kalder det buegangen. Vi har billeder fra det bombardement, og noget der er interessant ved det, det er, at den billedkunstner, der hjalp med at lave loftet i buegangen, hele det der gipsstuk, han levede stadigvæk i 45. Så her er der et brev fra ham, han hed Elias Ølsgaard, hvor han, som han har lagt sammen med de her billeder af skaderne efter bombardementet. Og her kan man se, hvordan han har tegnet med kuglepen inde på selve fotografierne, hvordan det hele skulle bygges op igen, og så hjalp han selv med at bygge det op 45 år efter, at han som ung mand havde været med til at skabe det, så hjalp han med at genopbygge det igen efter kuglepenstegninger på billederne af det ødelagte stuk. Og her er et brev om det, hvordan han beskriver ødelæggelserne, og hvordan han lavede det igen. Og det synes jeg er noget af det fine, vi har her i arkivet. Selvom det bare ligger i det her rod, så er det altså noget, der bliver værnet om. Og her kan man kan også se nogle alvorlige ødelæggelser af huset. Og det var altså 21. februar 1945, der står også i teaters dagbog fra den dag, at vi blev bombet af tyskerne.